Far, hvor du var inde. Jeg kunne ikke forklare, hvad der skete med mig. Så jeg lød, som om alt var fint. Men i dag fik jeg et voldsomt anfald derhjemme. Og da jeg lå med det hvide ud af øjnene, gik det op for mine forældre, hvor alvorligt det var. Jeg var rædselsslagen for at blive scannet. Efter lidt tid fandt de dutten. Det var det, mine forældre kaldte min tumor, så jeg ikke blev bange. Men det var jeg. Jeg fik 32 strålebehandlinger. Mine forældre måtte ikke være med, men jeg fik krammebamsen Thea, og den gav mig tryghed. Den fik mine tanker et andet sted hen, da jeg havde allermest brug for det. I dag er dutten væk. Men min krammebamse har jeg stadig. Du ved det måske ikke, men hvis du er kunden i Tryg, så har du været med til at give mig min krammebamse. Den betyder mere, end du tror. Kunder i Tryg er medlem af Tryghedsgruppen, der står bag Trygfonden. Derfor er de hvert år med til at dele krammebamser ud til børn på hospitaler i hele Danmark.